Jeg hedder Kasper, og jeg skal fortælle jer lidt om HF-uddannelsens opbygning. På HF så er der to tal, du skal kende. Det er tallet 2, og så er det tallet 4. 2 skal du kende, fordi at HF-uddannelsen tager 2 år at læse, og 4 skal du kende, fordi man skal have 4 i gennemsnit fra sin 9. klasses afgangseksamen eller standpunktskarakter for at kunne søge ind på HF. HF-uddannelsen er den eneste af de 4 gymnasiale uddannelser, som tager 2 år. HF er nemlig målrettet de mellemlange og de korte videregående uddannelser. På en HF så skal man til eksamen både til jul og til sommer. Særligt for HF er nemlig, at man ikke får standpunktskarakter, men at alle fag afsluttes med eksamen. Som I kan se på modellen her, så er uddannelsen opdelt i 4 lige store dele. Og det eneste fag, som man har i de 2 år, det er dansk på A-niveau. Alle andre fag, I møder på HF-uddannelsen, er på enten B eller på C-niveau. Så er der en blok, der hedder fagpakker og valgfag, og det er helt særligt for HF, at man på andet år har 2 fag koblet sammen, som peger i en særlig retning. På Horsens Gymnasium og HF udbyder vi 4 forskellige fagpakker. Innovation, sundhed, sport og pædagogik. I alle 4 er der fag på både B-niveau og C-niveau, og med mulighed for at løfte det ene fag til B-niveau eller vælge et valgfag på B-niveau. På Horsens Gymnasium og HF så har vi i fagene matematik og engelsk valgt at gøre en særlig indsats. I det fag så niveaudeler vi, og så har vi 2 lærere på det ene hold og 1 på det andet. Som HF-studerende så vil du opleve at blive en del af både det lille fællesskab på tværs af de HF-klasser, der nu er på din årgang, og det store fællesskab som en del af en stor skole med både HF og STX-elever. Hvis du vil vide mere om HF-uddannelsen og hvordan det er at læse den på Horsens Gymnasium og HF, så kan du se mere på skolens hjemmeside, og du er altid velkommen til at kontakte os, hvis du har brug for en samtale eller en rundvisning.